at blive det sådan for hele verden, så kunne man måske overveje at starte med at blive en stormagt i et lidt mindre område. Og der var faktisk en periode, hvor Brasilien meget optimistisk troede på, at de kunne blive den eneste stormagt i regionen. Og hvis I kigger på de her tal, der tager sådan nogle nøgleelementer af, hvordan man måler, skal man sige, sådan styrken, tyngden af landene, så er Brasilien jo også oppe i toppen. Men der er altså et andet land, der kommer godt derop efter. Og det, som har været tankevækkende, det er i hvert fald, som jeg har oplevet det, og også med meget godt kendskab til den mexicanske ambassadør derovre, så har det været et meget stærkt rivaliserende mellem Mexico og Brasilien. Og måske er det, som Latinamerika og Brasilien virkelig havde brug for, det var måske, at de to lande, Brasilien og Mexico, blev det samme, som Frankrig og Tyskland er i Europa. At på trods af alle de modsætninger, de har haft, på trods af de historiske problemer, de har haft, på trods af, at de næsten er lige store, og derfor begge to kunne ligesom prætendere at være den, der bestemte, så var det måske klogt for den begge to, hvis de prøvede på at begrave noget af det fortid og strid, som de har haft, og arbejde noget tættere sammen. Realiteten er, at vi over den sidste 4-5 år har set den modsatte udvikling. Hvis vi ser på kontinentet derovre, så har vi i hvert fald en todeling og måske en tredeling, men den tredje gruppe, Alba-landene, er ligesom ved at blive absorberet i de to andre grupper. Men vi har ligesom et kontinent, der er kløvet sådan langs med Andesbjergene, hvor vi over på den ene side her har Brasilien, som den helt givet det tunge land, og så inden for Mercosur-samarbejdet, Paraguay, Uruguay, Argentina, og nu med sådan Bolivia og Venezuela på vej ind i det, og det vil sige på vej ud af Alba-gruppen, eller ligesom Alba-gruppen bliver opløst indefra. Det som den ene gruppe, og den anden gruppe, som er den alliance af lande, der ligger ned langs med kysten ud til Stillehavet, Pacific Alliance-gruppen, Mexico, Colombia, Peru og Chile. De to grupper står for en meget forskellig samfundsudvikling, økonomisk filosofi, hvor vi typisk har den statsdrevne markedsøkonomi og den mere protektionistiske økonomi over i Mercosur-gruppen, og så en langt mere frit marked, langt mere ubeskyttet, uprotektionistisk samhandel ekstern, og en begyndende tendens til at lave et egentlig frit marked, hvor man har frihandelsaftaler med fri bevægelighed for varer, kapital og personer, lidt, skal man sige, med aspirationer til det, som vi har i Europa. Og i modsætning til de mange, mange andre forsøg på samarbejde i Latinamerika, så ser det faktisk ud som om, i hvert fald indtil videre, at Pacific Common Market eller Pacific Alliance, de faktisk begynder at have held med at integrere deres økonomi og åbne dem op. Noget af det, der karakteriserer hele området her, det er, at det er stadigvæk, skal man sige, de gamle økonomiske strømme, der er betydende for dem. Det vil sige, langt det meste af handlen, det går ud af områderne og udefra og ind i områderne. Og meget lidt samhandel. Den interne samhandel ligger nede i størrelse omkring 15%, hvor den i Europa er oppe på 60-65% af vores handel. Det er intern europahandel. Og ude i Asien ligger den på omkring de der 30-35%. Og igen kraftigt på vej op. Markant mindre regional samhandel her, og måske i kraft af det også et meget, meget ringere regionalt samarbejde.
Det der er, skal man sige, er barrieren nu, det er, at man ligesom har fået cementeret de der to blokke, og derfor den, skal man sige, reelle mulighed for virkelig, skal man sige, at få en stormagtsplacering, både for Brasilien og Mexico, nemlig at få samarbejde på tværs af de to blokke. Lige for øjeblikket, der ser det ikke særlig positivt ud. Der går de tværtimod i modsat retning, og vi ser en række også handelskonflikter og nogle oprindelige frihandelsaftaler på automobilområdet og andet, som begynder at falde fra hinanden. De her lande herude har så stort set også alle sammen lavet ikke bare frihandelsaftaler med hinanden, men også frihandelsaftaler med Europa. Nogle af dem rigtig, rigtig gamle. Chile, nogle af de første, Mexico også. Og de er nu i gang med at lave, så at sige, anden generations og Colombia, som lige er kommet halvvejs ud af en 40-50-årig borgerkrig. Selv de har allerede fået afsluttet en frihandelsaftale, selvfølgelig med USA, men også med Europa. Og nu er hele den her gruppe af lande i gang med at lave frihandelsaftaler med asiatiske lande. Og vi har stadigvæk efter 15-20 års forhandlinger med Mercosur-gruppen, vi er stadigvæk ikke kommet ud af stedet. Og derfor den der todeling der, det er virkelig noget af det, som jeg tror for øjeblikket bremser i høj grad for, at Brasilien kan blive en stormagt. Der var en periode, hvor de troede på under Lula, at de så at sige kunne lave et sydamerikansk samarbejde. Ikke latinamerikansk, men sydamerikansk, og så skubbe Mexico op, og de har altid sagt, at de der mexikanere, de er ikke rigtig latinamerikanere. Det er jo sådan noget amerikansk halehæng der, og hele deres økonomi retter sig mod amerikanerne. Så lad os rigtige latinamerikanere, nu arbejder vi sammen, og så udelukker vi andre. Det er ikke lykkedes for dem. Det var en helt klar strategi, og noget af grunden til, at det kom så hurtigt med Pacific Alliance, eller Free Market, det er, at Mexico så risikoen ved den forsøg på at blive marginaliseret, og nu har man faktisk en balance økonomisk og en lang mere positiv økonomisk udvikling herover. Hvis den fortsætter, så tror jeg, at det vil være et så stærkt signal til befolkningerne i Mercosur-området, at den meget, meget stærkere statsdrevne og protektionistiske politik, som de har fulgt i lang tid, at den ikke holder i længden. Jeg er selv ret meget liberalist, men med godt sådan socialt indhold. Og jeg så egentlig, at det var positivt, hvis det var sådan, det skete. Men det er virkelig, skal man sige, det er en kamel at sluge, for ikke mindst Brasilien, at de må, så at sige, opgive deres økonomiske filosofi. Og jeg tror, det bliver svært for det nuværende Arbejderparti, PT, at være dem, der skal gøre det. Det er simpelthen for kraftig en kovending til, at jeg kan forestille mig, at de vil gøre det. Men jeg tror, det er den vej, det skal gå frem, og skal de virkelig få en stærk position, så skal den, skal man sige, mere ens økonomisk politik, handelsaftaler på tværs, som de ligger og leger lidt med, så skal den føre til et stærkere samarbejde mellem Brasilien og Mexico, og dermed, skal man sige, en mere samlet region, som så kan præsentere sig med fuld styrke ud i verden. Så længe de er delt på den måde der, svækker de hinanden og svækker de hele regionen. Må jeg lige spørge om OAS, ja. Organisationen af amerikanske stater, hvad rolle har den? Er det kun den en stærk, stærk svingende rolle. Det var jo, skal man sige, sådan et amerikansk opfindelse for at prøve ligesom at sige, at vi er med i klubben. Ikke? Men den har hele tiden haft den mistænksomhed fra de latinamerikanske landes side, og især fra Mercosur-gruppen, at det var amerikansk forsøg på at komme ind på en venligere måde, end de historisk har gjort, og alligevel styre udviklingen. Og derfor er OAS, den er meget kraftigt på vej ned af indflydelsesskalaen, og en række møder er de blevet blokeret. Det er, jeg vil sige, det er de Latinamerikas egne organisationer nu, der er de stærke regionale organisationer, og ikke de gamle, hvilket jeg egentlig synes giver mening. Altså det ville være på lidt samme måde, som hvis vi havde en europæisk organisation, hvor USA også var med inde. Ikke? Det er ikke rigtig værdigt for de lande, der er virkelig med i regionen. Så skal man i hvert fald begrænse den til nogle ganske, ganske få, skal man sige, virkelig kontinentale spørgsmål, og der, hvor den vel har haft en vis indflydelse,
hvor vi i hvert fald har lyttet noget til den, det har været på menneskerettighedsområdet, hvor man kan sige, nogle af de værdier, som USA har stået for, det var det, vi også gerne så komme ned i de andre lande. Hvis vi prøver at se på det sådan i en global sammenhæng, hvis vi går tilbage til, væk fra det regionale, går tilbage til det globale, så er Brasilien med oppe i den der kategori, som bør kunne betegnes som stormagter. Men vi vil formentlig, skal man sige, alligevel se et hop, jo, hvis det er sådan, EU er i stand til at holde sammen på sig selv, og i disse dage her ser det jo ikke så lyst ud, men måske skal vi også se det i det længere lys, end lige konflikten i Syrien og flygtningesituationen. Men EU, hvis de holder sammen på sig selv, så er vi oppe, skal man sige, over stregen, og noget, der ligner en supermagt, og Kina vil helt klart være det samme. Og så burde Brasilien måske, netop hvis det er sådan, de kan arbejde sammen med de mellemstore stater, så burde de være i stand til at holde en placering, skal man sige, i stormagtskategorien. Nej, jeg tror, det primært var et spørgsmål om, dengang man fik det, som jo var i de virkelig glade Lula-dage, at det var et symbol på, at nu var Brasilien i stand til at håndtere den type af store, komplicerede internationale events, og det var noget, som ville give en fantastisk indenrigspolitisk gevinst i kraft af, at befolkningen vil synes, at vi er centrum for alverdens tv-kameraer og befolkninger, der kommer hertil, og det vil være noget, som styrker regeringen, og det vil også være noget, som styrker os internationalt ved, at der vil være et stærkere billede af det moderne Brasilien og det velorganiserede Brasilien. Det, som jeg oplevede op til VM, det var, at alle de danske journalister, der kom derover, de koncentrerede sig om alle de problemer, som Brasilien havde, og Brasilien fik en rigtig, rigtig negativ international presse ud af det. Den lokale befolkning følte, at når man nu havde bygget det der stadion lige midt i Brasilien, som overhovedet ikke, altså de er næsten lige så dårlige til at spille fodbold, som det old boys fodboldhold, jeg spiller på, ikke? Der er ingen fodboldkultur i Brasilien, og så alligevel bygger man en stadion til 70.000 personer, som man ikke ved, hvad man skal bruge til bagefter. For det samme kunne man have fået en fin metro eller gode moderne busforbindelser, og det bliver så bygget præcis på det tidspunkt, hvor økonomien begynder at gå i stå, og folk bliver mere opmærksomme på, at nu får vi ikke de offentlige ydelser eller den indkomst, som vi havde vendet os til, og så bruger pine død politikerne pengene, de penge, som vi vil gerne have, til sådan nogle unødvendige investeringer. Så den drøm, som Lula havde, som jeg tror var velbegrundet, dengang han lavede det, den vendte sig 180 grader, så det blev faktisk en belastning for Dilma-regeringen at have verdensmesterskabet, og det blev imagemæssigt for Brasilien en negativ ting, fordi alle journalisterne indtil sportsstævnerne startede, som så faktisk kørte rigtig, rigtig flot, velorganiseret, et fantastisk publikum, og desværre jo altså ikke med en brasiliansk vinder, men de gjorde så det vil jeg sige, og det vil jeg meget gerne sige til kamera. De gjorde jo så det kloge, at hvis det er sådan en fodboldtræner ikke leverer en passende sejr, så afskediger man ham, eller han går selv. Og man kunne næsten se på de sidste kampe, at han vidste godt, at min tid er inde nu. Det kunne vi godt lære noget af i Danmark. Nå, det var et tidsspring, men jeg tror, det kan gå anderledes med de olympiske lege. Og det tror jeg, fordi der er faktisk en fantastisk dygtig borgmester i Rio, Paz, som jeg tror, I skal holde øje med. Hvis han bliver ved med at klare det godt under afviklingen af de olympiske lege, så kan han være et muligt præsidentemne. Olympiske lege er en meget, meget mere kompliceret proces, fordi så mange sportsgrene, som man ikke er vant til i Brasilien, fodbold, det er de altså vant til, og stadions, det har de bygget før, men her skal de ud over hele spektret, og hele verden er samlet i én by, og ikke spredt over hele landet, som det andet var. Men indtil videre ser det faktisk ud til at have rimelig styr på. Det, de ikke har styr på, det er forureningen af vandene, og de skulle nok have valgt at have et andet sted at have deres sejladser. Det er det, som har tegnet desværre et meget negativt billede, ikke mindst i vi sådan mere sejlorienterede nationer. Og forureningen er rigtig slem i de områder af tæt på Rio. Men jeg tror, det kan blive en større sejr.
Noget af det, som Brasilien, udover at prøve at satse lidt med halvhjertet på det regionale, så har de tværtimod kastet sig med entusiasme ud i at blive et BRIC-land, i håb om ligesom at koble sig på den magtgruppering, som primært er, skal man sige, er ledet af Kina, men også med Indien trods alt, selvom Indien er et lavindkomstland, virkelig lavindkomstudviklingsland, dog med en indbyggertal på godt en milliard, og snart bliver de større end Kina. Så her har man gået ind i en gruppe af lande, som helt klart får en stærk indflydelse i verden, og Brasilien har ligesom hægtet sig på, og er rimelig, skal man sige, accepteret i gruppen. Det, som er problemet med den gruppe, det er, at den er jo, det er jo en underlig kunstig gruppe, som er blevet opfundet af sådan en Goldman Sachs økonom, som sagde, at hvis vi lægger økonomierne sammen i de her fire lande, og så er så Sydafrika blevet hægtet på senere hen, fordi man skulle også ligesom have Afrika med, de skulle også føle, at de var en del af udviklingen, at de kvalificerede, kan jo se ud fra tallene, de hører jo overhovedet ikke hjemme i det der selskab, men man skulle finde en eller anden, som ligesom kunne legitimere, at nu sidder vi på marken, og så må vi ligesom have Afrika med, og det var så Sydafrika, der skulle sælge billetter dernede, ikke? Men udover at det er store økonomier, så har de ikke ret meget interessefællesskab. Og de har prøvet, og de holder deres møder, og de har deres flotte fotos, og der sker der også en vis koordination. Grundlæggende en koordination, som betyder, at en gruppe af lande der rotter sig sammen, vil vi sige, imod os, de gamle magthavere. At det er BRIC-landene mod de gamle G7-lande. Det er den der nord-syd-deling, som BRIC i realiteten profiterer af. Og så længe der er, skal man sige, salg i den, så kan de i FN komme med nogle drilske resolutioner, som vi ikke kan lide. De kan blokere nogle af de resolutioner, beslutninger, vi gerne vil have igennem Sikkerhedsrådet, fordi de får sig koordineret imod os, og en hel serie af udviklingslande, de siger, okay, hvis det er det, BRIC-landene vil, så er vi med i det, fordi BRIC-landene, de repræsenterer ligesom den nye verden mod den gamle verden. Hvad de er blevet enige om, det ved vi ikke rigtigt, men vi er enige i, at hvis det går den vej, så går vi i den samme retning. Så derfor, skal man sige, Brasilien, der kommer de med i et magtfuldt selskab, og dermed kan blive trukket op. Men det område, hvor de kan anvende magten på, mener jeg ret snævert, og jeg tror, det bliver snævere og snævere. Jeg tror, vi vil se langt mere enegang af Kina. Og en af sådan de små ting, det er, at noget af det, som de betragtede som en virkelig sejr, det var, at de fik lavet den der udviklingsbank, BRIC-banken, som ovenikøbet blev udråbt i Brasilien. Det tog ikke mere end et år, så laver Kina selv den asiatiske investerings- og udviklingsbank. Så mere solidaritet over for gruppen har Kina ikke. Kina er en stormagt allerede, og de spiller som en stormagt. De bruger de andre for, nu siger det lidt groft, men de andre har ikke ret meget valg. De skal have Kina med for virkelig at have noget tyngde. Hvad står IBAS for? Det er samarbejdet mellem Indien, Brasilien og Sydafrika. Grunden til, at de har et særligt samarbejde, det er, at der har man trods alt nogle demokratiske lande. Altså hvis I ser Rusland og Kina, så er det helt andre styreformer, helt andre værdier, der ligger bag det. Men der har man i de tre lande, der har man både et størrelsesforhold og ligesom en samhørighed, som gør, at de holder faktisk typisk formøder, inden man har BRIC-møderne. Lidt ligesom vi sådan i de nordiske lande, eller like-minded, lige rotter os sammen og siger, okay, hvor skal vi nogenlunde ligge, og så prøver at gå mere eller mindre koordineret ind i BRIC-sammenhæng og sige, hvis vi sammen skubber i den retning, så kan vi måske balancere Kina en lille smule af. Og det er primært demokratidelen. Nu starter festen herovre i den del af lokalet. FN-politikken er det de steder, hvor det virkelig slår igennem, og der er sådan nogle virkelig basale ting i Brasiliens politik, som appellerer meget til den brede kreds i FN, som ligesom, skal man sige, kan samle flertal. Det er bare det, at det er multilateralismen. Altså i modsætning til,
at det er økonomien eller militæret eller andet, så er det antallet, der stemmer i multilateralism, der tæller noget. Og det er klart, hvis det er sådan, man er med i den vogn, hvor man kan samle alle de nye udviklingslande, så vil man være stærk tilhænger af FN. Danmark har traditionelt været det, fordi vi også ligesom som et lille land og sådan noget, synes, at det er klogt at træffe beslutninger i et multilateralt forum. Så er det så en gang imellem, at der er nogle beslutninger, der ikke blev truffet. For eksempel, når vi ikke kunne få det igennem i Sikkerhedsrådet, som vi gerne ville have for at føre vores aktivistiske udenrigspolitik og vores interventioner militært i diverse lande. Og derfor er vores, skal man sige, entusiasme historisk for multilateralismen, den er blevet lidt mere afdæmpet, end den har været tidligere. Det, som de ønsker i høj grad, og som igen er meget, meget bredt, det er, at FN-systemet skal moderniseres. Det skal være et system, der reflekterer den nye verdensorden, de nye lande, der er kommet ind, deres befolkningsstørrelse, deres økonomiske styrke, og der må man sige, at der har det været næsten umuligt at modernisere det. Det helt afgørende for Brasilien, det er at få, og det er ikke et sikkerhedssystem, det beklager mig, det er Sikkerhedsrådet, det er at få et permanent sæde i Sikkerhedsrådet. Men måske lige præcis på det område viser det sig, hvor meget BRIC-samarbejde giver. Det er ikke noget, som Kina har støttet Brasilien i. Der er man ikke solidarisk. Kina er allerede i Sikkerhedsrådet. Det at tage flere ind, det kan kun underminere eller fratage en noget af ens magt. Så et område, som har været en meget stærk del af Brasiliens optik, det er at prøve at begrænse de interventioner, som især USA, men også med en række europæiske lande, og ikke mindst Danmark, har foretaget i Kosovo, i Irak, i Afghanistan, i Libyen, hvor de har følt, at vi har brugt og måske nogle gange misbrugt FN-systemet til at, skal man sige, forfølge nogle magtinteresser, nogle økonomiske interesser, under dække af, at vi skulle beskytte nogle befolkningsgrupper eller nogle menneskerettigheder eller andre ting. I kan alle sammen selv reflektere over, om det er en fornuftig argumentation, Brasilien har haft eller ikke, men det er i hvert fald noget, der selv i vores lande har været meget kraftigt debatteret og stadig debatteres om en række af de aktiviteter, vi havde uden en FN-blåstemning, om det var fornuftigt eller ikke fornuftigt. Det er der, hvor Brasilien har bidt os meget, meget hårdt i haserne og sagt, det er simpelthen misbrug af FN-systemet, og derfor må vi have langt stærkere retningslinjer for, hvornår vi kan acceptere, at et land intervenerer i et andet land. Og et langt stykke af vejen synes jeg, at det er en debat, som vi er nødt til at tage langt mere alvorligt, end vi har gjort hidtil. Og jeg fornemmer også måske i kraft af krigstrætheden, at nu er vi måske ved at nærme os optikken med, hvad det er for betingelser, hvad det er for konsekvenser, og også respekten for at skulle rydde op efter os de steder, hvor vi har været, som ikke altid er noget, vi har taget så højtidligt, bare til Libyen, hvad der sker dernede for øjeblikket. Så det her vil jeg tage meget hurtigt. Relationerne til USA. Hvis det er sådan, man vil være en stormagt i dag, så skal man have gode relationer til USA. Der er ingen vej udenom. Det har Brasilien ikke. Og det er der mange grunde til, at de ikke har. Jeg har fuld forståelse for, hvad der er sket historisk derovre. USA har været arrogant, har foretaget interventioner til højre og venstre dernede, og i perioder, hvor de ikke gør det, så bliver de ligesom ligegyldige over for kontinentet. Så jeg kan godt forstå, at det har været belastet, og så har vi altså det der lille aflytningssag der, som jo har været en lille smule irriterende for en række stats- og regeringschefer, at de fandt ud af, at amerikanerne vidste meget mere, end de burde vide, og måske oven i købet har ikke bare på det politiske, men også på virksomhedssiden misbrugt deres teknologiske overlegenhed. Og det førte til aflysning af topmødet, som så nu efterfølgende er blevet gennemført. Men der er spændinger, og der er ingen udvej. Altså Brasilien må finde tilbage i et fornuftigt samarbejde med USA.
Og det kan ikke hjælpe noget, at Arbejderpartiet holder fast i en meget, meget ideologisk holdning. Vi kan også være uenige med USA i en hel masse situationer, men hvis man vil være en stormagt, så er man altså nødt til at have et rimeligt forhold til den nation, der for øjeblikket er den helt dominerende. Relationerne til Kina, vil sige, det er meget sådan et had-kærlighedsforhold. Kærligheden er, at Kina køber en Guds velsignet mængde af råvarer. Og Brasiliens økonomi er stadigvæk meget, meget råvarebaseret. Og det vil sige, at de suger jernmalm, de suger soja, de suger alle mulige andre mineraler ud af Brasilien. Indtil videre, indtil stort set nu, til meget, meget fornuftige og høje priser. Og det er plussiden. Men det er sjældent, at man i relationer med Kina kun har plusser. På minussiden har det været, og det er i og for sig ikke noget ondskabsfuldt af kineserne, men Kinas eksport til Brasilien har også vist en ganske klar stigning, og den er gået lige præcis derind, hvor Brasilien er allermest sårbar, nemlig forarbejdede industriprodukter på sådan et mellemklasse niveau, og til priser, der lå måske på halvdelen af det, som Brasilien kunne producere dem til. Det vil sige, at typen af produkter var lige præcis identisk med det, som Brasiliens industri selv kunne levere det til. Og her taler jeg ikke om de udenlandske firmaer, der har investeret, og i og så bare har flyttet en del af vores produktion over til Brasilien. Men Brasiliens egne virksomheder, de har ikke været i stand til at modstå det kinesiske pres, og derfor har Kina været en af de vanskeligste konkurrenter at håndtere, og de har været med til at reducere hele industrisektoren i Brasilien ganske væsentligt. Jeg kommer tilbage med nogle tal på det. Brasilien til EU, i og for sig et lidt trist eksempel, fordi lidt det, jeg startede med at sige, altså vi skulle jo virkelig have fundet vores familie på den anden side af Atlanterhavet og haft et meget, meget tættere samarbejde. Det har været meget svært at få. Brasilien har ikke meget respekt for EU som institution. Når de relaterer sig til Europa, så relaterer de sig til de enkelte lande og ikke særlig meget til EU. Det har dels været historisk betinget, men det har måske også været lidt sådan et forsøg på at spille os ud mod hinanden. Og jeg vil også sige, når jeg så på, hvordan vi som ambassader arbejdede i Brasilien, så var vi heller ikke specielt EU. Altså, vi tænkte Danmark først, EU nummer 2, eller nummer 3, eller nummer 4. Altså, det var helt klart, at vi prøvede også på at konkurrere EU indbyrdes, for at få vores handelsaftaler, for vores produktgodkendelser, for vores særlige samarbejdsaftaler på plads. Og vi ønskede kun på de ubehagelige områder at bruge EU. Hvis det var sådan, der skulle siges noget rigtig kritisk til brasilianerne, så gik vi over til EU-repræsentanten. Kan I ikke gå op og sige det? Fordi det er sådan. Fordi vi så Brasilien, skal man sige, som en så interessant, spændende, kommerciel partner, at vi ikke har lyst til at brænde alt for mange af vores broer. Så de ubehagelige ting bliver smidt over i hovedet på EU. Og det er klart, hvis det er sådan, at EU hver eneste gang er den, der skal komme og banke brasilianerne oven i hovedet med, at I er ekstremt protektionistiske, I har local content rules, I godkender ikke vores medicinalprodukter før efter 3-4 år, jeres system er gennemkorrupt, vi kan ikke komme igennem jeres toldsystem, uden at vi skal betale os igennem. Hvis det er EU, der skal sige alle de ubehagelige ting, og jeg så kommer svansen ind for højre, som glad dansk diplomat og siger, nu skal vi altså arbejde sammen om noget konstruktivt, om noget forskning og noget udveksling af teknologi og sådan noget, så bliver sådan et samarbejde ikke særlig godt. Og et stykke af vejen er det, der i dagligdagen er sket derovre. Vi har vores aftaler, og det går i og for sig også rimelig godt, og jeg vil hurtigt køre nogle slides igennem, som fortæller sådan lidt om hvordan det er skruet sammen derovre.